Ja, det tror jeg. Altså Morten, kan vi snakke lidt om, hvad er dit forhold til det her Fjends Cup? Altså du er tidligere formand i Sparka IF. Altså hvad er dit tilhørsforhold til Fjends Cup? Jamen det er ude i 94, og allerede året efter, der var jeg aktiv i Sparka IF-foreningen, og har sådan set været med i Fjends Cup siden midt i 90'erne. Og ja. Altså jeg kunne sige, du er jo et omvandrende fodboldleksikon og kæmpe stor fan af Leeds United, hvilket vi også kan se på. Lige til at starte i dag. Vinder de? Det gør det helt klart, ja. 2-0. Sådan. Det lyder godt. Jamen altså lad os snakke lidt om Fjends Cup arrangementet generelt, som startede i 1983. Det er vores første år her, som Fjends Live Updates. Altså vi sørger for at lave interview med spillerne. Sørger for at underholde jer publikum også, når der ikke bliver kampe spillet. Vi har vores Fjends Cup-studie hjemme i Jakobs lejlighed, eller Jakobs hus, som vi lige laver lidt videoer til jer og sørger for underholdning. Og så er vi jo her for jer, så vi håber, I vil nyde dagen. Der er jo dødlækkert vejr og en masse solskin. Og selvfølgelig er der også en hård vind fra vest i dag, men altså skal vi lige snakke lidt om den her kamp om 3.-4. pladsen, vi lige har set, Jakob? Jamen altså, jeg vil sige fuldt fortjent sejr til Felborg. De har spillet rigtig godt, og jeg havde faktisk udvendt finalepladsen. Men det gik ikke, men jeg synes, det er fortjent, de tager nummer 3 her. Vi snakkede allerede tidligt i turneringen om, at Felborg kunne gå langt, og nok ville blive overrasket. Det må man sige, de er blevet. Ja, altså de har spillet med det middel, de har, og jeg synes egentlig, det er knaldgodt hold, og hvis de ikke rykker op i Serie 3, så er jeg meget overrasket. Lad os kigge lidt frem mod finalen mellem Skals og Ravnsberg Løvstrup. Hvordan ser du den finale, Jakob? Undskyld, Storholm. Ja, jamen som sagt, som Morten sagde, så Storholm, de er favoritter i mine øjne også, og jeg ser Storholm, de vinder den her kamp. Det gør jeg. Vi skal lige kort sige tak til nogle utilfredse Storholm-tilhængere derovre. Nej, men altså Storholm har virkelig præsteret godt i den her turnering. De startede lidt svagt ud mod Vristed med en 5-4 sejr og lukkede 4 mål ind. Altså de formår godt nok at løfte holdet lidt og spille sig ind i den her turnering, og de har en utrolig opadgående formkurve. Så skal vi ikke håbe for deres vedkommende, at det hele kolliderer med en sejr. Det gør vi. Tak til Morten. Skal vi give ham en hånd?